Vital, det er et rammeværk, der hjælper IT-driftsorganisationen til at køres professionelt og struktureret, så vi bruger tingene på tiden på de rigtige ting. Så vi prioriterer i forhold til, hvad har forretningen lagt af strategi, hvad er det egentlig, vi skal være der for som IT-organisation, og hvad er det, vores kunder har behov for, tror de har behov for, og i virkeligheden har brug for. Så ITIL er et rammeværk, der hjælper os med at sikre, at vi kommer hele vejen rundt om leverancen af vores IT-services, at vi sørger for, at de efterlever det, der bliver efterspurgt, og at vi prioriterer hensigtsmæssigt på tværs af hele IT-driftsorganisationen.